Det her er tredje afsnit af Rasmus' historie. Rasmus blev efter 6 uger udskrevet fra Renica Neuros døgnrehabilitering Ringsted Have. Men det var kun lige begyndelsen på Rasmus' rejse. For Rasmus fortsatte i mobil indsats i eget hjem. Det vil sige der, hvor hele den specialiserede indsats flytter med Rasmus hjem. Så Rasmus havde indsats fra logoped, fysioterapeut, ergoterapeut og neuropsykolog i eget hjem. Logopeden var meget intensiv. Det var op til 4 gange om ugen, og i det hele taget var der indsatser 1-2 gange om dagen. Det gjorde det muligt at skabe en intensiv og sammenhængende indsats fra dag 1. En indsats, hvor man arbejder i det kontekstnære, det vil sige lige præcis der, hvor Rasmus skal bruge sin kunnen og sine færdigheder. Der bliver arbejdet på rutiner og finde tilbage til de rutiner, man har haft. Det er så, om man også skal vaske tøj, lave mad, handle ind, lave indkøbslister og rengøring osv. Alt det skal ind og tilbage i en hverdag, hvor man bruger alle sine ressourcer og stadigvæk øver sig på at blive bedre til det hele. Men Rasmus var jo stadigvæk i rehabilitering også for sit hjerte. Så det var en helhedsorienteret indsats, hvor der skulle arbejdes både på hjerne og på hjerte, og det var i tæt samarbejde med både kommunens terapeuter og terapeuterne fra Glostrup Hospital. Men under den her meget lange, intensive indsats i eget hjem, så gik det også op for Rasmus, at han faktisk kom tættere og tættere på det, der også hedder arbejde, og det, der har været så vigtigt for ham i hele hans liv. Så der blev indgået en aftale med Vallensbæk Kommune om at fortsætte i det, der hedder arbejdsrehabilitering. Det vil sige, hvor man ser mere ind i, hvad det er for nogle arbejdsrelaterede aktiviteter, man kan sætte ind med. Og det her, det var altså sideløbende med, at Rasmus fortsat havde en specialiseret indsats i eget hjem. Men du havde jo stadig logoped og neuropsykolog her i vores. Lige præcis. Du havde en ret stor indsats, så vidt jeg husker. Jeg havde en meget stor indsats, og det var et kæmpe spring, der skete næsten, altså hver dag man var her. Kunne man igen se nogle steps, der kom fremad. Ja. Satte I også mål der? Der blev sat mål. Der blev sat mange mål. Jeg husker, det var nogle små, korte til at starte med, men fik hurtigt sådan stillet dem ind på, hvad der er dem, der var vigtige at fortsætte på. Helt store. Men det, at du har haft en sikkerhed i, at det er de samme mennesker, som kender din historie, det har givet mig. Det er dejligt at høre. Men du blev forlænget flere gange. Ja, jeg blev forlænget flere gange, heldigvis. Ja. Fordi du havde sådan en god udvikling. Der var fortsat noget, der kunne gøres. Ja. Så du har faktisk fået et rigtig langt forløb. Det er der. Og det ender jo så ud i det, man kalder arbejdsrehabilitering. Lige præcis. Inden du når til arbejdsevneopleje, så havde du et forløb, hvor I prøver at gøre klar til, hvad skal jeg kunne, hvis jeg skal tilbage på arbejde. Ja, lige præcis. Og du er vel på det tidspunkt 3/4 år inde i dit forløb. Der er jeg nok derhen af, ja. Er du ikke derhen af? Sådan meget smart-ish, vil jeg sige. Jo, det kom også, og det var også sådan en naturlig, hvor lige pludselig fik man lyst til at komme tilbage og lave noget arbejde.